Jeg hedder Kjeld Carlsen, og jeg har lige holdt foredrag for hele Trinor her omkring væske og næring til når vi kører konkurrence, og lidt omkring hvad vi gør inden her konkurrence. I dag har vi snakket lidt omkring væske og næring, og noget af det som jeg synes var vigtigt, det var at holde det meget simpelt. Så noget af det som jeg snakker med folk i dag omkring, det er at spise 60 gram sukker i timen, det svarer til cirka 3 geler i timen, og så 750 ml væske i timen også. På den måde så kan man holde det ret simpelt, og på den måde også blive ved med at kunne performe. For et af problemerne er tit, at folk ikke har styr på de her ting, og det kan faktisk gøre meget simpelt. Så det har vi snakket lidt omkring i dag, hvordan vi kan gøre det simpelt. Og der kommer lidt flere foredrag omkring forskellige emner, blandt andet om pacing og lidt omkring træningsstruktur. Så hvis du skulle have interesse, så kommer biomekanikeren, som jeg kommer fra, kommer og holder flere foredrag i Trinor. Følg med på Facebook eller på hjemmesiden. Hej, ses!